Åh, oh, mand, jeg skræber. Ah, hvorfor kan jeg ikke bare dø, mand? Hvordan kan det være så svært? Ah. Står der udenfor? Jeg kan høre en, der går rundt. Nå, nok om det. Altså, Minecraft, det er et afslappende og uhyggeligt spil på samme tid. Altså lige nu, sådan, når man bygger her, så er det sådan meget afslappende. Og når der er musik, så bliver det endnu mere afslappende. Så Minecraft er sådan lidt af vært, eller hvad man skal kalde det. Yay! Nu har jeg fået bygget den, det var dejligt. Jeg synes stadig, at Minecraft er et meget hyggeligt spil. Hvis du prøver selv at spille det meget, så finder du også ud af, at det kan være lidt uhyggeligt. Åh, mand. Men nu går dagen så her bare med, at jeg laver nogle ting og sager. Som en skovl eller to. Ja, skovle, de graver meget hurtigt igennem sand eller jord. Og så laver jeg lige lidt mere. Så der. Du der. Jeg rykker lige med de her ting. Fordi at nu vil jeg lave et svær. Af sikkerhedsårsager. Ja. Eller to. Som jeg altid gør jo. Jeg laver lige to. Så jeg ikke løber så hurtigt. Jeg laver lige en ekstra hakke. Ja. Og. Så tror jeg faktisk, jeg vil begynde at grave nedad. Eller hvad skal jeg kalde det? Jeg laver lige en åbning her. Hvor jeg vil lave en dør ind her senere. Som der skal føre ind til et sted, hvor jeg vil grave. Det gik rimelig hurtigt med skovlen, hvis du lod mærke til det. Det ved jeg ikke, om det gjorde. Og som du kan se, så har jeg bygget lidt, eller gravet lidt ind her. Og jeg har ikke fundet noget endnu. Men det jeg tænkte mig at gøre, det er at efterligne X fra X's Adventures in Minecraft. Og X's Adventures in Minecraft er simpelt nok det bedste Minecraft, eller Let's Play Minecraft. Den bedste Let's Play Minecraft serie nogensinde. Han er sjov. Men jeg spiller ikke så meget Minecraft mere, og det er selvfølgelig ærgerligt, men jeg har ikke noget mod det, fordi han spiller også andre sjove og gode spil. Men det jeg tænkte mig at gøre her, det er at jeg vil. De larmer for meget derude. Nå, nu har den set med den der creeper. Nu kan det måske godt blive svært at komme ud. Wow, dårligt sted, jeg har bygget mit hus. Åh, hvor er jeg dum, mand. Det er bare for bandeord. Nå. Men det jeg vil gøre, det er at lave nogle halvblokke. Jeg kan lige vise, hvordan jeg vil gøre det. Så kan jeg lige så godt bygge dem sammen her. Sådan der. Så får jeg sådan tre her. Og dem kan jeg så sætte ned her. Og så er der nogle fine trappesten, som jeg ikke behøver så at hoppe. Yay. Og nu vil jeg bare gå videre ind. Ja. Okay. Yep. Nu vil jeg gerne op, fordi at, som I kan høre, så kommer sådan en klunk ud, og det vil sige, at den er i gang med at dø. Det er der sker. Klunk, klunk, klunk. Og så håber jeg på at komme ud gennem det. Der er en creeper. Oh, Jesus! Hvad skete der? Nej. Gå med dig. Jeg vil ikke have dig ind i hus. Jeg vil ikke købe noget. Tak. Undskyld! Igen! Jesus! Okay. Gå nu væk, mand! Nej, lad mig springe i luften! Gå væk! Jeg skal bygge mit hus et andet sted. Nå ja, edderkopper er ikke farlige, når det er lyst.
Jeg ved ikke, om jeg har lagt mærke til det, men... men jeg flytter, jeg gør. Jeg ved ikke, om jeg har lagt mærke til det, men jeg flytter. Ja, men jeg ved ikke, om jeg har lagt mærke til det, men... om natten så gløder edderkoppernes øjne. Og når det er morgen eller lyst, så gløder de ikke, og det vil sige, at de ikke er farlige. Det ved jeg. Jeg har afprøvet det. Og jeg har set Existent Winters. Åh, ja, mand. Minecraft. Og... Ah, fuck! Ah, banuer! Creepers. Gå væk! Nå, der var ikke noget. Åh, mand, jeg skreg bare... Ej, jeg... Ah, hvorfor kan jeg ikke bare dø, mand? Hvordan kan det være så svært? Ah, det går selvmord. Oh. Ah, au. Okay, er det her døden? Au. Au. Jeg vil ikke dø. Jeg vil bare flytte. Okay. Eller flygte. Hvad du vil kalde det. Oh, Jesus Christ. Ah. Scream of death. Oh my god. Nøj. Sikke et dårligt sted at bygge sit hus. Og hvad? Jeg tror, jeg har fået en idé. Oh. Der har jeg overhovedet ikke lyst til at gå ned lige nu. Eller derned. Vil du så? Ja, jeg kan køre noget. Ah, for mange huler og ting og sager. Godt. Min idé, som sikkert er dårlig, er at bygge et hus derop. Og den her gang vil jeg bygge et hus. Og ikke en hule. Hvordan kommer jeg derop overhovedet? Nej. Nok om det. Så længe der ikke er en creeper, der kommer og springer op i mit ansigt. In your face, siger den så. Det kan den så bare ikke, for den er død. Oh my god. Det minder mig bare om... Counter-Strike Connected Zero. Det er lige et scenes med de der terrorister, der er selvmordsbomber. Hvad er det ellers, jeg har spillet? Nå ja, det er Garry's Mod med selvmordsbomber. Hvor er du hader creepers? Der er en... Åh, hvad? Jeg elsker at slå på dem. Åh, hvad er en bil? Jeg har en bil. Jeg er ikke bange for at bruge den. Og jeg bruger den også. Er der nogen? Nej, ikke ud af dig. Ja! Din venner ser dig dø. Jeg fik lyst. Som du kunne se. Okay, jeg skal have en masse træ. Chicken. Hvor meget træ har jeg? Ikke nok. Man skal have rimelig meget træ for det her, for at lave det, jeg vil lave. Og så skal der også være lidt fart på. Fordi at solen er der ikke hele tiden. Nu skal jeg bare ned op på en eller anden måde. Jeg er jo ikke Superman, så jeg kan ikke flyve. Det kunne da være sejt. Wow, Superman. Og så flyver man bare op. Nej. Jeg er ikke Superman, og jeg kan ikke flyve, og jeg vil heller ikke flyve. Jeg vil være lege bjergbestiger. Og der er sne. Rockin' around the Christmas tree. Og der er det Christmas tree, sådan det bare. Jeg skal sætte et skilt der, hvor der står Christmas tree på et tidspunkt. Det går sjovt. Eller hvad vi skal kalde det. Det er ikke sjovt, men altså... Ja, ikke går også. Altså... ja. Ikke... Glem det. Tak. Og jeg har fået den der sang på hjernen, den der Rocking Around the Christmas Tree. Dammit!
blev til at dræbe en gris på et tidspunkt. For grise giver liv. Og liv er dejligt. Eller, de giver mad, og mad giver liv. Giver liv. Åh, jeg kom derop. Nå, det er jeg ikke engang bagpå. Og hvad? Og hvad er det for en art, glemte? Okay. Jeg kan også... Det var måske en idé. Og måske var det ikke. Så længe jeg har nok træ i hvert fald, så tror jeg godt, jeg kan bygge det. Hvis nu bliver mørkt, så skal jeg bare skynde mig at bygge et eller andet. Men jeg har en idé. Lad mig se.